bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle. Jeg sidder lige her på vores flotte trægulv, som er lavet af frihavnsplanker inden fra København. Vi har købt dem som 3, 4, 5 cm tykke planker, og det har vi så simpelthen fået flækket på et lokalt savværk, for at få den rustikke overflade, som det er. Hvis jeg lige går herover, kan jeg vise, at der er en overgang, som ikke måtte være for højt. Så udfordringen i det her gulv var at få plankerne hjem, få dem tømt for søm, få dem vasket. Og da vi højtryksrensede dem, så var de simpelthen, det lugtede af tjære, og så vi var rigtig nede og få fat i båndværket. Så vi brugte dem her, og hvis vi går lige over til vores disk, vores barista-disk, så fik vi faktisk også planker nok, så vi også kunne få dem lavet. Så det er historien om frihavnsplankerne på vores butik i Lokalkommunen.